have at spise til Lasses fødselsdag nu her i aften, hvor gæsterne kommer. Jeg har nemlig lavet hjemmelavet burgerboller. Der er hele 22. Der kommer 11 gæster, og det vil sige, at der så er 2 burgerboller til hver. Vi skal have pulled pork burger, og vi har valgt at lave vores pulled pork selv. Hvad er det nu for noget kød, skal? Nakkefilet. Det er nakkefilet. Ja, de skal i hvert fald ligge og sumre derinde. Lasse satte dem over klokken 9 her til morgen. Og de skal have 8-9 timer på 120 grader ved varmluft. Så de skal jo bare ligge derinde og hygge sig. Mens at ventetiden går til gæsterne kommer, så skal vi selvfølgelig lige have forberedt lidt oppyntning af bordet her. Så vi kommer til at sidde 8 heroppe, og nede ved sofaen, der kommer der så til at sidde resten. Kommer til at sidde 2 herover og så 1 her. Så nu tror jeg egentlig bare, at vi vil gå i gang med lidt oppyntning, og så kan I jo bare se med på det. Kom du på, og fødselsdagsbarnet skal sidde nede for bordenden her. Så skal vi faktisk til at gøre klar til at finde noget tøj. Lasse han har allerede fået ud af, hvad han skal have på. Han skal have lille sejrsdans. Han skal have sådan en mørkeblå skjorte, som han skal stryge. Så er jeg simpelthen lige færdig med at gøre mig klar. Jeg har lagt lidt ansigtsmakeup, og så har jeg lige sat mit hår her. Og ja, kjolen har I jo set. Men i hvert fald, ja, så har jeg lagt vipper på os. Og ja, jeg har gjort lidt ud af mig selv. Det er ikke så ofte, jeg gør det, så når jeg så endelig har tid til det, så
går jeg også hele vejen hjem. Ja, jeg håber, I kan lide det. Jeg er i hvert fald selv ret godt tilfreds. Så ja, nu skal jeg til at lave lagkage. Så here we come. Kagecreme, og det vil sige, at der skal bruges 400 milliliter, men ikke 400 milliliter, jo, lidt mælk. Og det er lige præcis det, der er tilbage i den her, så jeg kommer bare det hele ned i. Så pisker jeg lige det her pulver til kagecreme. Så skal der piskes noget piskefløde, som der skal blandes op med det kagecreme, jeg lige har pisket sammen. Så tager jeg lige kagecremen ud af køleskabet igen, og så skal flødeskummen, noget af flødeskummen, blandes i kagecremen. Så det vil jeg lige gøre. Så har jeg lige fundet to bananer frem her, og de skal skæres ud. Vi skal have skåret dem ud i sådan nogle skiver, til at have lagt ind imellem af lagkagebunde. Sammen med marmeladen og kagecremen. Så skal jeg have lavet den anden lagkage her, og det er Lasses yndlingslagkage, så den har jeg selvfølgelig lovet os at lave til ham. Der er nogle rutebiler her, og så er det chokolade, lagkagebunde, og så skal der noget chokolade, knapper ovenpå som pønt, og ja, så skal det her flødeskum, det resterende herovre selvfølgelig. Ja, der skal de der foodtog blandes i, og så ja, så er det jo faktisk bare det. Jeg skal der også selvfølgelig de her chokolader på. Så
bliver den lige sat ind i køleskabet til den anden lagkage. Og ja, så er der faktisk styr på det. Ja, men så skal jeg jo egentlig snart til at lave velkomstdrink til gæsterne, når de kommer her 17:30. Ja, jeg er lidt spændt på den her drink. Jeg har ikke selv smagt den før, så det skal nok blive rigtig spændende. Men jeg har i hvert fald lige lined glasene op her, og dispenseren, som jeg kommer til at blande det op i. Jeg tænker, at det er nok nemmest, end at skulle dosere op i hver enkelt glas. Men det er i hvert fald planen, og så kan I jo kigge med. Så har jeg lige hældt noget af det her råstof i. Jeg er jo i gang med velkomstdrinken, så der skal bruges en hel flaske råstof. Nu når jeg bruger dispenseren her, så skal der bruges 4 flasker værdige. Og nu kan jeg selvfølgelig ikke udtale det der navn, men jeg skal nok lige skrive det op på skærmen her eller andet sted. Men ja, så hælder jeg bare i. Men det er det, jeg oplever sådan, at man drømte ind til forsikringsselskabet. Så ikke lige har fået lov til lige at se, fordi vi havde desværre ikke lige kameraet tændt. Men det er, at jeg gik ned under for at skulle hente isterninger og kalde fritter. Og så i mellemtiden, fordi min mor var gået med mig derned sammen med Dina. Og ja, så var hun gået over i bilen for at hente den gave, jeg så havde købt til Lasse. Så da jeg så kom op ad trappen, fordi jeg hele dagen i dag jeg har sagt til Lasse, at den gave, jeg havde bestilt, ikke var kommet, så overraskede jeg ham så pissigt, du er. Med sådan en soundbar fra Samsung, som han har ønsket sig i gave. Så han blev rigtig glad. Ja. Men nu er jeg bare lige i gang med at fylde isterninger op i velkomstdrinken. Og ja, Lasse han har gjort klar til glasene herovre, hvor der er et lille stump jordbær på oppe i toppen af glasset. Så lige så snart jeg er færdig her, så kommer jeg drinksen op i glasene. Og ja, så vil vi faktisk være klar til de andre gæster også kommer. Nej, jamen værsgod. Ja. Så kan du lige tage en... Hvor? Dina, hun tager lige en test her. Og vurderer velkomstdrinken. Det var da lidt sjovt. Smager det godt? Er det godt? Det bliver bare lækkert, det der. Alt det væske, der er også bare, det svømmer i. Og så er det slagterens eget krydderi, vi har fået med. Ja, sådan bliver det jo, når man laver pulled pork fra bunden af. Ja, tak fordi I så med, og jeg vil lige runde den her video af. Der blev ikke lige filmet så meget fra selve festen, fordi at, ja... Nogle gange så har man bare lyst til at være til stede i det, og der er måske nogen, der heller ikke lige lyst til at blive filmet, så skal man selvfølgelig respektere det. Se lidt forberedelserne til den her video her, og det var i anledning af Lasses 24 års fødselsdag. Vi ses i min næste video. Kan I have det rigtig godt. Hej hej.